Virkeligheden er jo, at grønlænderne ved rigtig meget om danskerne. Men vi ved virkelig lidt om Grønland, og det er jo super pinligt. Det er meget vigtigt, at vi bliver klogere på hinanden. For vi har en mega lang historie sammen, og det kommer vi til at have, uanset hvordan fremtiden ser ud. Jeg tror ikke, at Danmark selv helt har accepteret, at de har været en kolonimagt. Det har der ikke været snakket så meget om. Nu er nærsis over.